Ja, altså derfor forskel på ground speed og air speed. Altså din fart igennem hen over jorden, ground speed kan være 1200 km i timen. Og så din air speed 890 eller sådan noget. Kan være så netto-åben. Men lad os bare optage, fordi der er næsten ikke nogen ude på gaden, jo. Så jeg får ikke nogen med på min video, så det gør nok. Ja, der går nogle enkelte mennesker, men de er så langt væk, man kan ikke se sådan lige, hvem der er. Hvis man ikke sådan lige kender dem. Det er også meningen. Så er der den her sten her. Det er en landstingsmand, Emil Piper. Det konservative partis fører. 1908-28. Nej, han har været leder af Konservativ Folkeparti i 20 år og folketingsmedlem. Lad os slå et smut ned forbi NATO for sjov skyld. Nej, der holder ingen biler dernede. Så Netto er nok også lukket. Det var han håndværkeren herude og kigge efter det, men han kan jo køre op på tankstationen og handle mælk og brød og sådan noget. Tankstationen er åben. Og der kan man jo købe mælk og brød og alt muligt smør og pålæg. Og vin og sådan noget. Så det er simpelthen Netto juledag 24. december. 9:45 om formiddagen. Så det er kun mig, der er gået her. Det er en af Danmarks største Netto-forsætter. De er åbent til kl. 24. Så Netto lukker 22. 6-24. Det kan man altså godt gå hernede kl. 11 om aftenen. Altså jeg kan godt gå for min lejlighed kl. 10:45 og komme ned og handle. Nej, så skal jeg være ude af min lejlighed inden 11:30. Men der er jo lavet sådan en gyserfilm fra mit by her lang tid siden. Også noget med noget zombie-virus eller andet der. Det kan jo så nærmest blive til virkelighed måske. Om nogle måneder.
kan ikke huske, hvad den handler om. Det er sådan noget zombie eller andet virus. Blomsterbutikken er åben. Jeg havde ikke købt julegave til min mor. Jeg havde ikke købt noget. Fordi jeg har det rodet med mine penge hele tiden, jo. Selvfølgelig har jeg købt en blomst og sådan noget. Nu filmer mig her. Men jeg kom lidt ud, det er fint nok. Jeg vil bare gå ned af 5 minutter, for det er så sjældent det her. Det er sjældent at få hvid jul. Jeg er blevet en kendt YouTuber. Mange børn og unge her i byen, de ved altså godt, at jeg er YouTuber. Men jeg plejer altså ikke at have optaget video her. Jeg har boet 9 år her. Jeg har ikke gået 9 år her flere gange om ugen optaget. Så har der altså været over 1000 videoer, før jeg er gået her. Det er der ikke, fordi det har jeg ikke gjort med vilje. Men jeg synes alligevel, at det skal med, fordi jeg har boet her, som det er en stor del af mit liv, jo. Nej, til oktober næste år har jeg boet her 10 år. Det er nok det sted, jeg har boet allerlængst i mit liv. Jeg er opvokset i højhusen i Høje Gladsaxe. Fra 0 til 10-11 år. Jeg skal lige have spurgt min mor, hvor gammel... Jeg er opvokset i sådan nogle højhus i Høje Gladsaxe. Op, højt op på måske den 9. 10. sal. 8. sal, godt op. Jeg tror, der er 12 etager i Høje Gladsaxe og sådan. Et stykke op i hvert fald. 7. 8. etage deroppe af. Nej, det er jo heller ikke sikkert, at jeg kommer væk herfra, fordi livet er desværre sådan, at der kan ske dårlige ting også. Altså, man kan blive syg og sådan noget. Ikke bare coronavirus, jeg kan også kræft og alt muligt andet. Hjertestop. Og jeg er også meget overvægtig. Jeg har 130 kilo, det har været i mange år. Det ødelægger man også sit helbred med. Sukkersyge og diabetes og sådan noget. Jeg spiser måske ikke så sundt, men jeg spiser jo heller ikke 100% usundt. Jeg lever jo ikke fast food og kager og chips. Jeg får jo rugbrød, pålæg og varm mad og sådan noget. Og ikke særlig meget, fordi jeg ikke rigtig har nogen penge. Det er ikke særlig meget, jeg spiser fast food, pizza og burger. Altså ligesom nu, så køber jeg jo ikke en fransk hotdog til 30, når jeg har 300 kroner tilbage.
Men sent i går aftes, der bestilte jeg par 20 gamle sandplader fra 1950'erne. 1-50 kroner, og så resten var mellem 10 og 5 kroner stykket. Mange til 5 kroner, men de er så også derefter. Det er sådan nogle lasenummer. Det er jo så bedre, at jeg har dem, end ikke har dem. Men så har jeg så bestilt en super flot en. Anders Sand nummer 2000. Det er nummer 17 fra 1994. Sådan et rødt blad med 2000 og sådan noget guldskrift. Den har jeg købt i en super fin udgave. Til 50 kroner. Det er sådan en, man kunne putte i glas og ramme og hænge op på væggen for sjov skyld. Anders Sand nummer 3000 er også kommet jo. Anders Sand nummer 3000 kom i 2013. Og så 3500 kommer om et års tid. I slutningen af 2023, vi er på 2450 eller sådan noget. Ej, 3450 stykker. Anders Sand nummer 3500 kommer om et års tid. Det tror jeg også, de vil skrive på forsiden. Det er jo, det er jo 10 år, jo. Men glædelig jul. Jeg vil stoppe videoen.